ledsagede naturskole og Anneberg Vandrehjem ligger tæt på Nykøbing Sjælland, i historiske, stemningsfyldte og naturskønne omgivelser. Fang en krabbe, rens en fisk eller fælde træ. Naturskolen leverer naturoplevelser og naturformidling for børn og voksne i Odsherreds skønne natur. På det lave vand handler om de dyr, som er tæt inde ved stranden, derfor har børnene fået vaders og stort fiskenet, også kaldet en rejehår. Fint. To rejer. Nej, tre rejer. Rejer, vi har tre rejer. Camilla, jeg skal ud for at hente et andet, så glemte jeg at have bus på. Ej, øv. Hvad har du? En rejer. Den er stor og fin. Hvad er den? Jeg skal lige have... Nej, prøv at se her. Skal jeg sådan her? Skal den til sætter ikke være lidt vand i? Jo, kommer nu. Hvor langt skal man gå ned? Hvor langt man skal gå ned? Ja, men altså, lige ned til bunden, ikke? Sådan her. Det var det, han sagde. Må man godt få sådan her? Ja, ja, det er rigtig fint. Når børnene kommer op af vandet, har de mulighed for at røre fangsten og stille spørgsmål. Fangsten puttes i akvarier, hvor der bliver fortalt om dyrene, der kan udvides med tilberedning af skaldyr og fisk, eller måske tømning af åleruse. Hvor lang tid skal sådan nogle rejer koge? Hvad tror du? 2 timer. Nej, det er for meget. Hvad tror du? Det er også for meget. Hvad tror du? 5 minutter. Det er for meget. 2 minutter. Det er for meget. 1 minut. 1 minut. Hvor er du dog en klog lille dreng? Tænk, at du vidste det. Jeg vil godt prøve. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu! Børnene hjælper til med at tilberede og pille rejerne og få lov at smage på det færdige mad, som de har været med til at fange. Naturvejlederne forklarer også om den fangst, som børnene har fået, og lærer dem at pille skaldyr. Som en del af livet på det lave vand, bliver der også tilberedt røget fladfisk, som børn også har mulighed for at smage. Thank you.
Hvis en tur med Odsherred Naturskole lyder som en oplevelse for dig og din familie, skole eller institution, kan Odsherred Naturskole træffes på www.odsherred-naturskole.dk eller telefon 41 86 55 44.